Jeg har altid interesseret mig for mennesker. For at gøre det bedste, jeg kan. Hver dag. Det er blandt andet det, som giver mig mit drive om morgenen og holder mig i gang hele dagen. Skat er noget, alle har en holdning til, og den vil altid være forskellig. Men jeg arbejder for hele Danmarks velfærdssystem, og jeg er stolt af at være en del af noget større i et af de lande, som er forrest i udviklingen. God kundekontakt betyder alt, lige meget om det er over telefonen eller direkte med borgeren. Det handler om at lytte og guide til den rigtige løsning hver gang. Det er fedt, at jeg i min uddannelse prøver forskellige afdelinger. Det giver mig en bedre forståelse for hele skat, og ikke mindst sammensætningen af hele det samfund, vi alle sammen lever i. Jeg har et stærkt team omkring mig. Gode kollegaer, som står klar til at hjælpe med udfordringerne, og som alle ønsker at yde den bedste service til de danske borgere. Det kan være svært, når man står med sit eksamensbevis i en ung alder, at vide, hvilken uddannelse man skal tage. Jeg var heldig at blive elev hos Skat. Kundeservice, køretøjer, tolden eller inddrivelse er bare nogle af de mange muligheder, jeg har. Jeg er elev de næste 2 år og har alle muligheder for at få en god uddannelse. I bund og grund handler det jo om at bruge sit liv på det, man brænder for. Jeg hedder Michael, og jeg brænder for at være skarp og hjælpe borgerne. Og ikke mindst hele samfundet. Måske gør du det samme.